velkommen til den her YouTube-video endnu en gang med Sarah. Hej hej. Og i dag er vi fra Liske Fitness World. Ja. I, hvad hedder det? Basecamp? Basecamp Christianshavn. Ja. Hvorfor taler vi herude? Det er sådan lidt forskelligt, hvor jeg lige træner. Men det er fordi, at jeg overgår faktisk ikke så mange mennesker lige i øjeblikket. Så, sådan, det er nogle gange bare lige for at få sådan lidt et miljøskifte eller sådan. Mm. Ja. Så se noget andet, komme et andet sted hen. Ikke lige nødvendigvis stå ind i de mennesker, der gerne vil snakke, fordi det er ikke altid, jeg lige gider at snakke, når jeg træner lige i øjeblikket. Så kommer vi at snakke med dig i dag. Ja, så kommer jeg at snakke. Ja, altså, du kan ikke slippe. Det er bare deload den her uge. Så. Deload. Og hvor mange uger er til nu, der? 4,5 uge, ikke? Ja, så 3,5 uge til peak. Hvordan går det? Til at holde ud? Ja, vi følger med, men det er også krass nu. Ja. Den gør ondt nu, og det er sådan, jeg begynder at kunne mærke det meget sådan på mit overskud, og sådan, det svinger meget. Altså det går meget sådan her på dagsbasis, om jeg har noget energi, eller om jeg ikke har. Og jeg kan mærke sådan, det er min energi også i løbet af dagen typisk sådan er meget forskellig. Sådan også alt afhængig af, hvornår jeg lige spiser. Og sådan, for eksempel sådan noget, jeg kan spise morgenmad, ikke? Og så 3 timer efter, så rammer jeg bare sådan en mur, hvor jeg bare kan spille, at jeg kan tage en morfar midt på dagen. Så det svinger ret meget lige i øjeblikket. Hvordan er det med skolen og så videre? Det er meget krads med skolen, ja. Så jeg skal ligesom lave det der skolearbejde sådan i morgentimerne, og prioritere, hvad det er, der sådan er vigtigst. Eller sådan, man kan godt mærke, at det sådan, det, lige nu begynder det at være sådan lidt en stressfaktor med skolen. Ja. Og det er bare bagsiden af det, eller sådan, at det, sådan, det påvirker mig fucking meget, at jeg ikke kan det samme, fordi jeg bliver irriteret på mig selv, og jeg ikke kan huske ting, og jeg ikke kan koncentrere mig, og sådan, det er bare ikke det, der fylder i mit hoved lige nu. Men jeg skal også præstere der, eller sådan, det er bare en stressfaktor. Ja. Så, hvad så med træningen? Er det også pres, eller er det lidt mere til at klare? Altså, det er jo det, der er lidt af prioriteten i øjeblikket. Det har været fucking rart lige at have deload den her uge. Holder stadigvæk fint på styrken sådan i de fleste ting, men ja, så nu er der en sidste meso her i peak week, og så er det jo bare afslapning i peak week, ikke? Så deload, og så har vi lige 3 uger mere på med en meso, og så er det deload. Eller peak week, se, jeg er helt væk. Altså sådan, ja, jeg er lidt væk i dag, jeg er lidt træt i dag, kan jeg mærke. Vi tager det stille og roligt. Og du skal træne noget ben? Jeg skal træne noget ben i dag, ja, deload, så vi skal bare køre nogle calf raises og nogle hack squats og lidt leg curls og leg extensions og hip thrust, lidt hip thrust og nogle step back lunges, så det er bare helt chill, ja. Perfekt. Skal vi ikke bare komme i gang så? Jo, det synes jeg. Let's do it. Første sæt, calf raises. Ja, vi skal bare køre deload. Jeg kan faktisk ikke huske, hvad vi skal køre med kilo, men vi kører lidt opvarmningssæt, så ikke jeg får en fiber i lægen. Det går sgu ikke, når man skal gå rundt i stiletter der. Det er helt godt. Og du kører den standing? Kører dem standing her. Og jeg ved ikke, jeg tror måske Daniel har puttet det på først på programmet, fordi han ved, eller så skipper vi det. Så sådan, det står bare, det er ligesom sådan noget med at træne mave, ikke? Det er jo fucking kedeligt, det er også fucking kedeligt at træne læg, ikke? Og jeg er også sådan, Daniel, jeg har læg for helvede, ikke? Men ved ikke lige, hvorfor. Det skal gøres. Det skal gøres. Så nu tager vi lige et stille og roligt opvarmningssæt her. Og får lidt gang i ledene. Og du har gået inden? Jeg har gået lidt, jeg har gået sådan en 6.400 skridt. Sådan. Så vi skal op på 15, ikke? Så der er lige en god gåtur hjem her fra Christianshavn også. Men det er jo dejligt, at man ikke fryser i øjeblikket, ikke? Ja. Fryser du nu? Ej, altså, kan du mærke det på vejret? Jeg har fået varme. Altså, ja, men jeg kan mærke, at det bliver værre. Altså, hver gang jeg har spist et måltid nu, der har jeg fuld blå lever, og jeg skal ud i, jeg har sådan en badekar derhjemme, hvor man kan sidde ned i det. Jeg har boet i den lejlighed, bor i nu. Den har boet i 2 år, og jeg har ikke rigtig brugt det. Jeg har måske brugt det badekar 1 gang på 2 år. Men herinde på de sidste 14 dage, der har jeg brugt det flere gange om dagen. Og det er godt, jeg ikke betaler min egen vandregning. Det er godt, vi spiller det ud i foreningen, fordi jeg fylder det der op, og så sætter jeg mig nogle gange sådan her med hovedet på kanten. Det er sådan et rigtig gammelmands badekar, man ligesom kan sidde i. Og så sætter jeg mig sådan her ned i det der med mine hænder og mine fødder, fordi dem der typisk bliver virkelig kolde, ikke? Og sådan, hvis man har kolde fødder, så fryser man. Så sætter jeg bare hovedet sådan her på kanten, og så tager jeg sådan en lille morfar, mens jeg bare sidder med hænderne og fødderne ned i det der varme vand, og bare får varme, sidder lige der i kvarter, indtil jeg begynder at svede, og så kan jeg gå op. Det er endelig krads, men genialt, men smart. Smart. Det er det, der skal til. ja, fuldstændig. Nå, vi skal have nogle kilo på. Første sæt ud af 2. Første sæt ud af 2. Vi skal køre et sæt af 8 og et sæt af 12. Ja, det er jo fucking kedeligt. Altså, det er jo ikke fedt at se. Det er jo ikke sådan noget, hvor man sådan motivational. Vi laver en syg b-roll af din legs. Den store læg. Ja. Jeg føler low-key, den her stepbænk, den er ved at knække lige om lidt. Åh nej. Det er så meget en buer, kan du ikke se det? Jo.
Det kan jeg svære, den gør. Okay, nu lægge. Det var vist 12. Tak for kaffe. Det var det for i dag. Vi tager hjem, ikke? Vi går hjem. Næste øvelse er hacksquat. Vi kører lidt hacksquat. Vi varmer lige op her. Det er også lidt lorte hacksquat, det her, vil jeg sige. Det er sådan, det er ikke så rart, når man er blevet så tynd. Jeg kan godt forstå alle de klienter, jeg har haft, sådan, som har været skinny på overkroppen, som bare har haft knogler her. Hver gang vi har skulle hacksquat, de har været sådan, åh, så det gør også lidt ondt. Jeg har bare været sådan, ja, ja, du skal bare vente til det. Det gør fucking ondt. Jeg skal det gør, når det bare knogler der deroppe. Oh. Hvor mange skal du have? To sæt af? To sæt af, eller et sæt af fem og et sæt af otte. Mm-hmm. Men ja. Men ja. Ja, altså det gør vi selvfølgelig. Selvfølgelig gør vi det. Selvfølgelig. Ingen, vores konkurrenter, de træner også. Det er det. Ja, men det skal stå, ikke? Det er altså lidt krads, ikke? Det er godt, det er deload. Hvordan gør I egentlig her i deload i forhold til vægt og sådan noget så? Jamen altså, vi fjerner et sæt på alle øvelserne, og så tager vi sådan en 20-30% af vægten. Jeg tager nogle gange lidt mere, sådan det kommer også an på, hvilke øvelser det er. Jeg tror også, det er sådan, ja, altså det er sådan, det er også lidt en feeling, sådan jeg kan også mærke lige nu, der har jeg brug for at give kroppen lidt ro, så sådan, jeg har ikke brug for at skulle prøve at presse så tæt lige nu på, fordi jeg har brug for mentalt også bare lige at chill the fuck out lige den her uge. Ja. Så det jeg kan også mærke sådan, med træning lige nu, sådan noget af det, jeg synes, der er fedt ved træning også, det er også at være fucking stærk, og jeg synes ikke, ren bodybuilding-træning er sjovt. Mm. Eller sådan, det er fint nok, men det er fint nok, hvis det er... Det er fint nok nu, fordi det skal til, men jeg synes, powerbuilding er sjovt. Jeg synes også, det er sjovt at få lov til at løfte tungt, og det gør jeg ikke lige nu, så sådan, jeg kan mærke altså sådan meget af min træning lige nu. Det er ikke fordi, jeg går til træning og glæder mig lige i øjeblikket. Mm. Jeg går til træning og gør mine ting, fordi det er en vane, og fordi jeg har gjort det i mange år, så sådan, jeg følger bare programmet. Gør, hvad jeg skal. Men det er ikke sådan lige nu, at jeg for eksempel som i årtiden tænker, åh, fuck man, i morgen skal jeg dødløft, eller sådan. Den følelse har jeg slet ikke med træning i øjeblikket. Fordi at jeg synes, det er kedeligt, det træning, jeg laver. Ja. Eller sådan. Så det skal bare klares. Det skal bare klares, ja. Det var jo for nemt, mand. Ja, fuck det der. Sidste sæt. Sidste sæt, det er en god vinkel, det er godt nok lige på, lige in the face. Jeg skal nok flytte mig lige, når du kører. Når jeg skal køre, eller hvad? Sådan her. Nej, det er måske lige, det er måske ikke for YouTube. Det er en god vinkel. Ja, det her er bedre. Så kan man se der, hvor du har vægte på. Åh, oh, ja. Det ligner det bare, du gode, har. Gode, de store vægte, vi leger med i dag, ikke? Ja. Så jeg er bare helt afslappet ud i hovedet, når du laver den. Ja, jeg er også helt afslappet. Det er jo ikke, fordi det er tungt, vel? Altså, det er bare ens ben er bare... Min krop er bare... Done. Hvad skal du nu lave så? Jeg tror ikke, de ejer en seated leg curl herude, så vi kører bare nogle lying leg curls og nogle leg extensions. Kæmpe irriterende, at Daniel også har lavet seated leg curls og leg extensions, og så skal jeg slutte af med hip thrusts og... Stepback lunges, sådan, hvad fanden er det for en rækkefølge, mand? Altså, come on, Daniel. Come on. Jeg har sgu fundet en titel lækker. Så er du glad. Så er dagen red. Sådan. Så det synes jeg bare, vi skal køre. Og vi skal køre to sæt lækkers, to sæt leg extensions af... Jeg skal køre 6-10 her i lækkers, så skal jeg køre 8-12 i leg extensions. Jeg må åbenbart have små quads eller sådan. Jeg ved ikke, store bagler over små quads, men... Det er det, jeg skal se. Det er bare opvarmning, ikke? Kigger du op? Det er bare opvarmning. Okay. Altså, man ved det jo ikke, fordi du ser lige sådan ud i hovedet, når du bare kører dit rigtige sæt. Fordi jeg kan mærke sådan... Det er også... Altså... Vi må lave sådan en vej til off-season, hvor jeg kan vise, at jeg faktisk er fucking bæst. Sådan, jeg ligner jo bare en vatnisse nu. Altså, sådan, jeg svører, jeg plejer at være fucking stærk. Sådan, ja. Det plejer at være mig, der det var i dag. Så lader jeg mærke til kød ude med herude. Så står hun derovre og dødeligt, og tænker sådan, åh, fuck, hun ser godt ud, fuck, hun ser sej ud. Så står der fucking stærk, ikke? Og står og tænker, gud, det plejer at være mig, det der. Nu er det bare mig, der går herovre, sådan en rigtig kardiomus, og går på løbbånd, og prøver at blive tynd, og overhovedet ikke særlig sej, og står med de der store vægte og sådan noget. Jeg vil ikke engang kunne altså, flytte halvdelen af det der, lige nu. Ja. Vi laver en serie, når du skal til at bare bulke op og blive stærk. Det må være det. Nu kører vi lige 6 reps her. Fedt.
Så laver lige nogle seje skud igen, ja, ikke? Ja, jeg holder min kæft. Og han har lige sagt sådan, man kan overhovedet ikke se, om du varmer op, eller om du, eller om du kører normalt. Du ser helt ikke. Er kød? Jeg har faktisk lige rost dig helt vildt. Du så sej ud, da du dødløftede. Det plejede at være mig, der så sej ud, og så var dødløftet derovre. Det var de mødte, det gør jeg bare ikke mere. Det var faktisk svag, første lunges. Let's go. Vi skal køre lidt opvarmingssæt. Det er bare sådan noget top range, vi skal køre. Jeg skal køre... Jeg tror nok, det er 10'er eller sådan noget. Kan du supersæt med walking lunges? Jeg skal køre step back lunges. Step back lunges, okay. Og ja, vi skal faktisk køre sådan noget alternating set, så jeg burde faktisk holde en pause. Det skulle jeg også mellem leg curls og leg extensions, men i dag vil vi gerne bare have det her lidt overstået, ikke? Det er også bare, det er deloading, så ja. Det skal bare overstås. Ja. Det var første sæt. Det var første sæt. Så hvordan er det egentlig? Jeg har hørt lidt om noget med en bikini og sådan lidt. Ja. Kan du ikke fortælle den historie? Jo. Fordi det er sådan, man skal have fat i en bikini, en speciel bikini, når man skal stille op. Ja, man skal jo have sådan en bikini med glimmersten, og der skal passe til det ene og det andet, og den slags. Og sagen er den, at jeg havde købt en bikini for 4 år siden, da jeg troede, jeg skulle stille op. Så kom corona, og det skulle jeg ikke alligevel. Og så det skal siges, at jeg har aldrig fået leveret den her bikini, men jeg havde betalt den. Jeg fik pengene retur. Jeg var ikke syd eller noget. Jeg bliver lidt halvuvenner med hende her, der skal sy den her bikini. Fordi det har været meget frem og tilbage. Så ender jeg med i vinter og skrive til hende. Lav nu bare den fucking bikini og send den til mig. Jeg blev måske også lidt en sur kælling, ikke? Og så sender hun den her bikini, og den passer overhovedet ikke. Og jeg har betalt 6.000 kroner for det lort, ikke? fordi dyr sten, ikke? Ja. Og så hun gider ikke at hjælpe mig med at lave den her bikini om. Så du får bare en, der passer helt? Der overhovedet ikke passer? Jeg har fået en, der ikke passer. Hun gider ikke hjælpe mig med at syne om. Så vil hun have 2.500 for en ny. Jeg synes måske lige 8.500 for sådan en glimmerbikini, der skal på en gang. Det er lige at give en gas, og så står jeg med en overdel, jeg ikke kan bruge til en skid. Ja. Plus, du skal vel også have en til... Ja, jeg skal også have en, hvis jeg stiller fik jer. Ja. Det skal jeg stadig lige vurdere. Det er jeg blevet meget i tvivl om, om jeg gør faktisk. Mm-hmm. Her, jo mere vi nærmer os, om jeg ender med kun at stille bikini. Men anyways, så har jeg været rundt, og så lagde jeg postet det her på Instagram, fordi jeg kom hjem en dag og var helt færdig, fordi jeg så ked af det, og sådan, fordi jeg kommer hjem, og hun var bare irriterende, hende der har købt den der bikini af, og diskuterer med hende, og det var bare sådan en dag, hvor der bare ikke var nogen, der skulle irritere mig, og ja, og så var der bare heldigvis virkelig mange søde mennesker på Instagram, der var sådan, du må gerne låne bikini, og sådan, så jeg fik 3 bikinier med hjem af en virkelig sød pige, jeg kunne låne, og hvis det var, og har så, er så ind med at tage til en, som så en professionel eller sådan, som havde nogle bikinier liggende, som jeg kunne prøve at låne, og den ene passede heldigvis sindssygt godt, så den har fået lov at låne, og så må jeg se, hun hjælper mig også med at lave en til figure, hvis der er stiller i figure, men det er ikke helt lige vurderet, om jeg gør endnu, men det kan jeg principielt, ja. Nice. Vurderer på dagen, ikke? Så vi kan lige smide et billede op af den her bikini. Den er rimelig nice. Den er sej. Ja. Ja, den er virkelig sej. Den har også vundet, den har vundet et par pokaler og medaljer, og sådan, så der må være held i den. Sådan. Jeg må bære den med stolthed. Ja, for fan. Ja. Fedt. Så nu er der nogen, der styr på det? Nu er der ro på det, og jeg har booket tan, booket make-up. Jeg skal bare have plain hår, så mig er kød, hun bliver min opvarmer. Så hun skal hygge med mig backstage og fodre mig med riskiks. og fikse mit hår, så det klarer vi selv. Så jeg tror sådan, der er styr på mange af de der praktiske ting omkring nu. Det er også rart at få ro på den del. Eller sådan. Så nu begynder man snart bare at kunne nyde den sidste del så meget, som man nu kan.
det var det sidste. Nu skal jeg gå hjem fra Christianshavn til Nørrebro. Vi slutter den lige udenfor. Super. Eller det bliver en sygt kedelig video, den her. Nej, jeg tror, den bliver ret nice. Nå. Den bliver stille og rolig, ikke? Den bliver meget stille og rolig. Det er sådan en søndags... Det er sådan en søndag, man kan ligge og stene derinde. Det er sådan en søndagsvideo, ja. Man skal ligge og stene, ja. Nå, vi kom udenfor, så hun er færdig med at træne. Mm. Var det god træning? Det var meget stille og rolig. Det var lige noget. Det var bare opvarmning til næste uge, ikke? Ja. Og vi, forresten, vi har lige fået Oliver bag kameraet. Det er ham, der filmer. Ja, Oliver. Så det er bare lige... Ja. Ja. Nå, hvad hedder det? Ja. Hvad vil du bedømme den? Du var 10. Det spurgte jeg også om sidst, tror jeg. Ja, det gjorde du. Det var jo i hvert fald en 10'er ude af sådan en deload uge der, ikke? Jeg har i hvert fald slappet af, altså. Det var fin træning. Ja. Jeg er meget low on energy det her dag. Det er også derfor, hvis jeg har været sådan lidt, så er jeg sgu lige lidt træt. Mm. Ja. Det er forståeligt nok. Yeah. Og vi snakker lidt om næste video. At lave lidt, hvor man også ser lidt behind the scenes med, i forhold til mad og sådan noget. Ja, skal vi lige lave sådan en morgenrutine der. Ja. Hvad, så kan I lige se, hvad man laver verdens bedste havregrød. Eller hvad jeg nu laver den dag, proteinfluff. Mm. Så når I skal være tynde til sommer alle sammen, så... Ja. Så er noget inspiration. Ja. Fedt. Mm. Så det glæder vi os til. Den kommer næste uge igen, om 2 uger. Kom nu, og så er vi faktisk kun, så er vi meget tæt på. Så er det peak week næste uge. Så er det ugen inden peak week. Er det ikke det? Eller hvad? Om 2 uger. Hvor mange uger er til peak week? Og på lørdag er der 3 uger til peak week, ikke? Så det er næste uge. Altså ja, så det må være ugen inden peak week næste uge. Der er jeg nok lidt knippet. Ja. Kommer der også en uge? Måske kommer der en video for Peak Week. Måske det, kommer der en video i Peak Week. Det kommer også an på, hvordan I har det, der Emil. Ja, jeg skal bare bo med Cecilia hele den uge. Ja, ja, bare hygge. Så du kan bare komme på visit. Perfekt. Nå, det kan være, at gøre det. Bronx. Mm. Fedt. Jamen, tak fordi jeg må filme endnu en gang. Det kører bare, der er ikke nogen af os, der kan snakke. Vi er helt flækket begge to. Vi er helt væk begge to. Jeg har bare smittet alt min sådan. Nå, det er godt. Vi ses alle sammen. Det er mærkeligt. Vi står sådan lidt mærkeligt her. Så nu går vi. Ja. Tak for at se med. Vi ses.